Ja, vi har om reglerne for løsomsatte verber i datid i hovedsætninger, og der har vi den regel, der hedder, at forledet af det løsomsatte verbum, det skal placeres til sidst i hovedsætningen, hvor selve verbdelen af det løsomsatte verbum, det beholder sin originale placering i hovedsætningen. Hvis vi så tager et kig på den første sætning, som lyder: Motorcykeltrappen fandt hver sommer sted i dyreparken. Og med en fremragende analyse og en oversættelse finder vi frem til: Das Motorradtreffen fand jeden Sommer im Tierpark statt. Her sættes forledet, som i dette tilfælde er præposition, til sidste sætningen, og det originale verbe står på sin originale plads og bøjes i datid. Yes, og så har vi nummer 2 sætning, som hedder, hvornår begyndte den første time, og det har vi så oversat til, wann fing die erste Stunde an, og der har vi brugt verbet, der hedder anfangen, hvor vi så har taget forledet, som er an, og placeret til sidst i sætningen, og så har bøjet fangen efter tredje person datid. Og så at det så har sin originale placering i hovedsætningen, så på dansk. Og til tredje sætning: Hvad foreslår du til dette punkt? Og der med en oversættelse hedder den: Was slugst du für diesen Punkt vor? Og her i denne sætning er det forslagen, som bøjes i datid, og forledet placeres sidst i sætningen, og hovedverbet bliver så bøjet i anden person datid og står på sin